Kære Amalie, vi væver. Jeg læser tekst. Ordet tekst stammer fra det latinske ord textus, vævning. Texere betyder at væve, sammensætte. Vi væver et brev til dig. Hvordan ser ømhed ud? Hvordan lyder nænsomhed? Hvordan tålte du det liv? Vi laver et rum til dig. Det er måske mest et rum til at bære dig i. Et rum til at rulle dig nænsomt ind i. Et rum, du kan tage med som en hud. Du har gjort vores rum større. Vi kan læne os ind i din græsbørstige skrift. Vi er efterkommere. Vi ser os tilbage over skulderen. Vi ser, at vi står på dine skuldre. At vi kan stå, fordi du er der. Også vi vakler, snubler, falder og græder, bliver syge, sover forbandet dårligt, rumsterer, alarmerer, repeterer kvindeliv, med laner, blodige, beskidte, sammenkrøllet. Vi er hyldet i laner på laner, det er vores historie. Du skriver til din mand om blodet 1. april 1893. Ja, det var nu i nat, da jeg lå der og væltede mig og ikke kunne sove. Jeg var så syg, som jeg længe ikke har været. Aldrig har jeg været så ussel med mine ting. Men det er også bare 14 dage siden, jeg havde det temmelig stærkt, og i dag har det styrtet ud af mig. Jeg har det ganske bra nu, men gudskelov for jeg fik bindene. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle gjort uden, for blodet siler fremdeles, og jeg, som kun har det ene skørt, der oven i købet er en bukse. Det går straks igennem ud på kjolen. På et af dine breve er skriften gnidet væk i et hjørne. Bogstaverne forsvinder i et mørke af pletter, og du forklarer i brevet, at det er Småen, din datter, der har været på spil. At hun har stået lige der ved siden af dig i sin natkjole, spist din smørmad og samtidig krammet brevet i sin hånd. En kunstner er også en mor. Vi har vævet et rum til dig, et rum i tiden. Vi bærer din vrede. Vi væver vidt i dit blodige spor. Vi rækker hånden ud gennem tiden. Kan vi væve os tættere på dig? Kan vævningen være et kærtegn? Du skriver om ikke at sove. Min søde, søde kære Erik, jeg har været søvnløs i hele denne nat. Nu er klokken 6 om morgenen, og jeg har haft det forfærdeligt ondt. En djævelsk uro i alt mit blod, som har hindret mig i at sove. Det hvide er sengen og hosten. Det hvide er den søvnløse nat, der aldrig slutter. Dig i den seng. Det er slidte kjoler, beskidte laner. Er det som en fælde, det her rum? En rose, et rør, foret med knive og øjne, det hvide snit, kæderne indespærring, fikseret i bælter og bånd i en spændetrøje, hvor vi kun kan se ud gennem lagenstrimlerne. Vi har lavet et rum til dig, vævet og bundet af gamle brugte laner. Vi har skabt det i fællesskab. Vi ville gerne have givet dig det fællesskab. Kære Amalie, det hvide rum føles som dit rum. Vi har lavet et rum til dig. Her i Klassensgade nummer 7. Ganske tæt på nummer 11, hvor du boede fra september 1892. Hvidt for potentiale, som det der endnu ikke er. Det, der venter, måske. Vi har bundet alt det hvide i knuder, vævet og æltet. Du skriver om at abortere 2.9.1893. Min hjerne er lam og tom, og mit hjerte sygt af lidelse. Men snakker om det nytter jo til intet. Barnet, som skulle komme, bliver der ingenting af, min elskede ven. Det har gået sin vej, og jeg har måttet ligge et par dage i den anledning.
Vi er efterkommere. Vi ser os tilbage over skulderen. Vi ser, at vi står på dine skuldre. At vi kan stå, fordi du er der. Tag det med. Det mobile, vævede rum. På et billede ser jeg en musvåge, der sidder oven på en fasan og holder den i sine kløer. Som en opstilling, et broderi. Som om den venter på en applaus. Alt er gået i stå. Der er altid en tid. Da guden Zeus' hustru Metis var gravid, slugte han hende. Fostret voksede videre i hans hoved. Zeus fik vanvittige smerter i hovedet, og til sidst måtte smedeguden Hephaistos kløve hans pande med sin økse. Ud af panden sprang Athene med hjelm, rustning, skjold og spyd. Gudinde for klogskab, viden og håndværk, og beskytter af spinderi og vævning. Hun var forkæmper, stod altid i første geled og tog det drabeligste hug. Du er også forkæmper. Du tog skraldet. Pallas Athene ville fødes. Hun sprængte sin vej ind og ud. Hun ville fødes, og hun ville kæmpe. Vi drømmer, at vi kan give dig omsorg og hvile og te, som lægger en beskyttende hinde om din hoste, så din hals falder til ro. Der er altid en tid. Vi har lavet et rum til dig. Tag det med. Det mobile, vævede rum. Athene var vred. Du var vred. Der er altid en dør.